peger mod venstre. Ja. Godt. Slå den brede ende af slipset ind over den smalle ende. Sådan. Så at den brede ende kommer til at pege mod højre. Før den brede ende af slipset videre op, og derefter ned igennem hullet, godsøjne, så du igen har den brede ende Det foran. var ikke, hvor flot det blev. Tag så den brede ende og før op igennem hullet. Så skal den op igennem det og ned. Jeg har lige taget den ned. Jeg plejer faktisk Nej, at kunne det du var for tidlig. Du var tidlig på den. Ja. Så skulle du henover og så op. Og så ned. Og så skulle den have været meget længere. Yes. Sådan der. Ja. Det var måske ikke voldsomt flot. Så er der det andet forsøg også. Eller en skæmmende lav. Det tager Ja, ham men med. den er ret god at hive. Man kan godt hive sådan her. Lille lykke. Ja. Men